lidt. Nu er der Anna Celia, der hedder Food Festival. Hej, og tak fordi at vi måtte have lov at komme også. Jeg hedder Anna Lund, og jeg er festivalchef for Food Festival, og jeg har Senior med, som er min geniale idéudvikler. Og vi har sendt smagsprøver rundt til dem, der ikke kan høre, hvad vi siger, eller måske nærmere dem, der kan høre, hvad vi siger. Spis endelig. Mens vi lige fortæller. Vi har en indkomning af Food Festival den 7. til 9. september på Tankrogen af vores arrangement. Det er en årlig begivenhed. Det er Nordens største madfestival. Det er et festivalprogram, som er spækket med mad og madrelaterede events. Det er et mødested for madinteresserede børnefamilier, producenter og vi lader den gå videre til senior. Og det var alt mere kedeligt, og nu skal I høre 18 sjove informationer, som alle sammen på en eller anden helt fortroet måde relaterer til vores foodfestival. Så jeg håber, I har en lidt tosset tankegang, så I kan forstå, hvad vi mener. Først og fremmest så kender vi jo alle sammen lyden af en gris og et havmarsvin. Det har fået sit navn, fordi det siger ligesom et svin, når det er ovenvande. Og de her havmarsvin, dem kan I faktisk opleve ude i Aarhus Bugt, sammen med ribsafari, der kommer og sejler på bugten til foodfestival. Smagen af savis, den kender vi også alle sammen vores barndom af. Men faktisk så smager vi kun 5 forskellige smage med vores tunge, resten det foregår med vores lugtesans. Og det kan I lære meget mere om, hvis I kommer og foredrag med Lisbeth herude, som der er smagsforsker. Hun laver et smagsindtryk-kursus på foodfestival. I vidste nok ikke, at under middelalderen, der var det forbudt at bage om natten på grund af brandfare. Og bagerier nu til dags, de har det desværre ikke så godt. Indtil for eksempel Skærsop Mølle herude har sat fokus på det gode brød. Og de kommer også at være rigtig meget lækkert brød på Food Festival. Børn de begynder sådan generelt at lære at tale, når de er omkring et år. Og samtidig så begynder de at udvikle evnen til at plage. Og mange reklamebrancher de kalkulerer faktisk med børns plage. Det har stor betydning for, hvad der er solgt. Og det, der bliver pladet om i år, det er helt sikkert Food Festival, for det bliver et område kun for børn. Tip til alle singlekvinderne. Mændene i Dubai, de er rige, og der er 2-3 gange så mange mænd, som kender i Dubai. Dubai har verdens højeste bygning, Burj Khalifa, med dens 828 meter og mere end 160 etager. Lige så højt som Burj Khalifa er Food Festivals ambitioner. Snyd kunne under de oprindelige olympiske lege straffes med, at den dømte skulle betale for en skamsøtte, hvor hans navn og forseelse blev forevet. Liberal Alliance siger, at konkurrence er sund for økonomien og samfundet. Vi kan godt lide konkurrencer, derfor kan man på festivalen følge finalen i Børsens Kokkesalette 2012. Astrid Lindgren siger, at man bør leve sit liv, da man bliver ven med døden. Hun skrev jo også Ronja Røverdatter. Og ham, der spillede Birk i Ronja Røverdatter, droppede skuespillerfaget efter den film og blev journalist. Og på Birk kan I på Food Festival opleve Birkevin hos Svend Mosgaard. Og så er vi hurtigt videre. Ordet tomat. Kommer fra aztekernes sprog. Og aztekerne de brugte kakaobønner til at fremme seksualitet. Og kakaobønnen bruges jo også til at lave chokolade, som smager rundt omkring. Og der kommer rundshake og giver god chokolade på festivalen. Her er lidt gener. I vidste måske ikke, at mennesket faktisk deler op mod 98% gener med chimpanser. Gen, lemmer og sten. Og der er 2105 stener med 1 E i Danmark. På Food Festival er der faktisk jyllandmesterskaber i stensmodling, hvor I alle sammen kan deltage. Her er lidt Hollywood-slader. Ashton Kutcher og Rihanna er blevet spottet sammen. Ashton Kutcher har lavet masser af blockbuster, og blockbuster er jo en rigtig succesfuld film. I kan ikke se børnforskerfilmen på Food Festival, men I kan se mad-relaterede film i vores biograf, hvor der er fat boys og hængekøjer. Når man undersøger genetisk nedarvet sygdom, så viser det sig, at 1 ud af 10 har ikke den biologiske far, de troede, de havde. Søheste er en af de eneste dyreracer, hvor det er faren, der tager sig af æggene. Når søheste er pause, så snur de deres lange gribehaler og
holder fast i tang. Tangoen og professor Ole Mauritsen kommer og fortæller, hvorfor tang er så mega sejt. Efter første verdenskrig var det i hårde tider. Først omkring 1925 blev det igen nemmere for arbejde. Det gør også rundt i økonomien hos de smukke, rige og kendte, der i 1920'erne føles frem på badehotellerne. Kenneth Hansen fra Svinkløb Badehotel kommer på foodfestival og fortæller om, hvordan man bruger en gris fra en tryne til hele. Sociologen Marcel, måske. Ja, nu til dag kan man faktisk komme op i rummet, og man køber en tur på oplevelsesgaver.dk. Der er 88 stjernebilleder her på himlen, og vi får masser af stjernekokke på festivalen. Marcel Maas, der var sociolog, sagde, at der er ingen gaver, der er gratis. Det betyder, at man altid forventer at få noget igen. Det synes vi, at I skal udnytte. Det vil sige, at hvis I giver en gave til en mand, så forventer I at få den tilbage, og det gør han nok. Så køb en billet til ham på Tifunfestival. Det er rigtig, rigtig billigt. Verdens længste hundetunge, den finder man i USA på en bokserhund. Og den er 43 cm lang. Vi tror på, at det aldrig er for sent at lære en hund nye tricks. Og derfor kan I også komme med unge som gamle og lære nye madstriks på festivalen, hvor der er kokkeskole og madskole. Det her, det tror jeg nok ikke passer, men islænderne, det er faktisk dem, der drikker mest Coca-Cola i hele verden. Og det var også en islænding, Leif the Lucky, som var den første, der satte sine fødder på det amerikanske kontinent. Og han drak højst sandsynligvis masser af mjød. Og det kan I faktisk også godt gøre på foodfestival, for der bliver også mjød. Under den franske revolution, der blev du smidt i guillotine, hvis det er, du havde læbestift på. Det var et tegn på, at du sympatiserede med aristokratiet. Den røde farve i læbestift, den kommer fra 120, den blev lavet af skjoldet fra en lus, der lever i Syd- og Mellemamerika. Du kan lære meget mere om E120 på Food Festival, for Teknisk Institut kommer og fortæller om, hvad de her E-nummer betyder. Så er lige noget til en opsummering. Vi har lidt opsummerende informationer til jer, som kører på, at I skal huske, at festivalen den afholdes den 7. til 9. september. Det er svært billigt at deltage. Jeg har overhovedet ikke regnet med, at I vil skifte til den sidste slide. Det er svært billigt at deltage, og vi holder en food festival frivillig aften i morgen aften på studenterhuset. Og det vil senere lige fortælle en lille smule mere. Bare lige hurtigt, I kan finde på vores Facebook-side, og I må meget, meget gerne komme. Det er uforpligtende og gratis, og der er koncert.